Jeg hedder Bruno, og jeg driver webshoppen Mamamilla. Ja, vi bruger jo Shopify som vores platform til at drive vores webshop på. Det er langsom software, og Google straffer langsomme hjemmesider. Så vi har gjort meget for at prøve at få hastighedsoptimeret. Jeg har prøvet rigtig mange forskellige steder. Shopify-eksperter, alle der har lovet guld og grønne skove. Der er ikke nogen, der har været i stand til at kunne hæve hastigheden på min side. Og jeg underviser i SEO, så jeg ved, hvor vigtigt det er at have styr på hastigheden. Så derfor har jeg været ret desperat for at finde nogen. Så kom jeg i kontakt med Kim fra Rise. Lidt ud af det blå, så siger han, tror du ikke, jeg kan fikse din side? Så det har der så mange, der har sagt. Det vil jeg være træt af at høre på efterhånden. Men jeg lå ham få forsøget, og 3 dage, tror jeg, det gik. Så havde han hævet min hastighed fra, den lå på 12 ud af 100 til 84 ud af 100. Det er temmelig imponerende. Efter vi har fået implementeret hastighedsoptimeringen, så var jeg inde og kigge i min Google Ads, og jeg kan se, at quality-scoren, den er altså steget ret betragteligt. For det første, man kan mærke det, når man åbner webshop. Man kan bare mærke, at tingene loader hurtigere derinde. Det er bare en rar fornemmelse. Det må alt andet lige også smitte af på kundernes oplevelser derinde. Ikke? Vi kan jo se det direkte på vores kommenteringsrate. Så er det tydeligt at se, at vi er steget på rigtig mange af vores meget kompetitive søgeord. Er vi faktisk gået nogle pladser frem på, så har det faktisk øget vores SEO-indsats betragteligt. Jeg vil til enhver tid anbefale Rise. Jeg synes faktisk, at det er ret imponerende, hvad de har klaret. Jeg kan tydeligt mærke, at det har gjort en enorm forskel, og jeg er faktisk utrolig glad for, at Kim han fik fikset det her for mig.